Flot, flot rute af rytterne ude på. Men årets vejs rundt strækker sig over 1447 km. Hvor der altså efter prologen bliver kørt 9 dage i træk, 9 etaper. Den næstsidste er 32 km lang enkeltstart på tirsdag i Gothau. Men i alt 20 bjergpas bliver passeret, 10 af dem i laveste kategori 4. Og vi havde to helt uden for kategori, og altså er på vej mod en kategori 1-stigning. Og prøv at se her, det giver et fantastisk billede af, hvor stærkt det egentlig går, det her. Men i morgen på 7. etape, der skal rytterne ud på løbets længste. Går fra Savonien til Bregenz i Østrig og videre til Oberstdorfen i Tyskland. I alt 235 km, men altså uden de store sværhedsgrader. To kategori 3 stigninger og en enkelt i kategori 4 skal dog passeres i morgen. Men det er alt, hvad rytterne bliver udsat for, så det er ved at være sidste chance, hvis der er nogen, der vil røre på sig af bjergrytterne. Og etappen, 7. etape, den slutter faktisk i Oberstdorfen i Tyskland. Og 8. etape, som nævnt, der er vi tilbage i Schweiz igen, hvor der altså i Gossau køres enkeltstart. Hvor der tages mellemtid i Stefa efter 19,2 km. Og der vil vi selvfølgelig også få et fingerpeg om, hvem der vinder sammenlagt i år. Men netop i Stefa, der starter rytterne så 9. etape. Går til Aargau, hvor løbet sikkert sluttes i en masse spurt. Men inden man kommer så langt, så skal man faktisk over tre kategori 4 stigninger ved Bieberstein efter henholdsvis 100 km, 122 km og 144 km. Tre gange til over samme kategori 4 stigning ved Bieberstein. Og mållinjen i Aargau skal sådan set også passeres to gange. Første gang efter 130 km, og altså som endeligt i årets Tour de France efter de 152 km. Også været lagt bonusspurter ind på sidste etape efter henholdsvis 110 km ved Ruhr og efter 139 ved Wildeck. Så er stadig lidt bonussekunder at hente på 9. og sidste etape på onsdag. Markus Seberg måske i gang med noget stort. Giver alt hvad han har for etapesejren her på 6. etape. Men netop, hvis vi ser lidt fremad imod enkeltstarten, ja, så var det jo Tobias Steinhauser, der vandt i suveræn stil sidste år. Hele 17 sekunder foran Bobby Jülich og 37 sekunder foran Alex Sylle. Og Kim Kirschen, som også har præget løbet i år, han var simpelthen også med fremme. Han blev nummer 4, 40 sekunder efter Steinhauser sidste år. Og Casagrande, som vi jo nok skal bemærke, han også kørte en fornuftig enkeltstart, men han var 48 sekunder efter vindende Steinhauser. Men han har vist ufattelig god form i år, Casagrande. Og specielt efter gårdsdagens 5. etape, ja, så er han løbets store favorit her til den endelige sejr. Ikke mindst fordi Vinokurov jo hele tiden har sagt, at han betragter Schweiz rundt som et forberedelsesløb til Tour de France. Og lidt hen af det samme med en Jan Ullrich hos Team Bianchi. Han har også kun lige startet og faktisk allerede i imponerende form. Men Ulrik har jo endda bebudet, at det ikke er Tour de France, der i år er hans store mål, men derimod Spanien rundt i september måned, at han går efter at komme i form til. Ja, vi er hos Oscar Pedretto fra Phonak. Det gjorde det ganske fornuftigt også i år på prologen.
Men den samlede stilling er Oscar Pereiro som en nummer 9. Han er 3 minutter og 32 efter. Altså for ham der gælder det altså ikke bare at gå efter etappesejr her, der går det, eller gælder det måske om at kunne hente lidt ind på Casagrande. Og så muligvis køre en rigtig god enkelt start. 19 km til mål, og nu er der 58 sekunder fra Seberg til den nærmeste, og altså 2 minutter og 3 ned til feltet for Seberg. Og mens vi lige har Seberg i billedet, så tager vi lige en reklamepause, inden vi er tilbage på 6. etape. Vi er tilbage på 6. etape med billederne af lillebror Markus Seberg. Han har en storbror, der hedder Bit Seberg. De to brødre er meget kendt for deres gode ben her. De har før leveret fantastiske resultater begge to. Min lillebror til Berg her har mange gode etappesejre at prale af. Og så er altså schweizisk mester på landevej i år 2000. Det er svært at sige, om han kan holde det her hjem, Markus. Han har det med at gå fuldstændig kold. Når det første går i stykker for ham, så går det fuldstændig i stykker. Og her netop Oscar Pereiro. Går det lidt bedre for nummer 9 i det samlede klassement. 3.32 efter. km til mål, altså bare 21 sekunder nu fra Markus og ned til Oscar Pereiro her, men altså 2 minutter til feltet. Ser fornuftigt ud. Ikke mindst for rytteren her, Oscar Pereiro. År er han, Fonak-rytteren. Oscar Pereiro, hvis vi lige bliver lidt med ham, så blev han nummer 26 i sammenlagt i Romandiet rundt, og nummer 36 i Vuelta Asturias. Nummer 10 i Paris-Nice i år. Nummer 12 i Liège-Bastogne-Liège. Jürgen van Goolen endnu en gang på vej. Ude i et kæmpe udbrud, som blev kørt ind få kilometer før mål på, var det anden etape, mener jeg det var. Casagrande ser vi i tredje position, og altså Vinogorov i anden position. Undskyld, det er Vinogorov selvfølgelig i den prikket trøje. Det er Telekom, der trækker. Men der er altså været meldt om afsindig varme ude på ruten i dag. Og der ser vi så, at det er slut for Markus Seberg endnu en gang. Det er dengang bliver han altså hentet af Oscar Pereiro. Så spørgsmålet om de to kan finde sammen, eller om Pereiro simpelthen vil forbi og se, om han kan gøre noget ved Casagrande i det samlede klassement.
Ja, der er noget mere tempo på, men Markus Isberg begyndt at forsøge at hænge på. Og de må altså modtage drikkelse helt ind til toppen i dag. Inden de sidste 8,3 km nedkørsel. Og det bliver nok det billede, vi kommer til at se her. Det må blive Oscar Pirello, der får lov at arbejde her i det udbrud. Det er i hans interesse, at det kan blive så meget som muligt, han kommer hjem med. Og dermed så kan Markus Berg hænge på her, så har han en god chance for etappesejren i dag. Og det er han klar over, schweizeren. Det er der ingen tvivl om. Men også en Alexander Moos var en af dem, man måske havde forventet kunne gøre noget i dag. Skal vi se en ny rytter på vej op. Ja, har også fået et rimelig stort hul ned til feltet, hvor det stadigvæk er Telekom, der trækker. 15 km til mål. 39 sekunder fra de to forreste og så til rytteren, vi så på mellemhånd. Og så altså lidt under 2 minutter nu ned til hovedfeltet. Tidligere i dag havde vi også en Sven Gummery, der forsøgte at trække fra nogle gange. Men der blev kørt meget stærkt i hovedfeltet på det tidspunkt. Og Tadej Valjavec, han forsøgte simpelthen også angreb fra hovedfeltet tidligere på dagen. Og så ser vi en vimmelig stigning her. Hvor det altså er Oscar Pirello, der naturligvis, han har sagt, har de fleste kræfter nu. Markus Seberg er allerede sat på stigningen. Og han kommer til at glide ned igennem, det er jeg næsten sikker på. Meget, meget spændende, hvad han formår, Oscar Pirello her. Det er utrolig svært for Casagrande at få holdt øje med alle de her Fonak-rytter, og måske regnet med at skulle holde øje med Alex Sylle eller Alexander Moos, der jo lå nummer 3 i det samlede klassement, og det gør han sådan set selvfølgelig stadigvæk. 1 minut og 25 efter Casagrande, så er der altså lige pludselig Oscar Pirello fra Fonak, der er kommet afsted. 9'eren sammenlagt, 3.32 efter. Men det skulle undre mig meget, om han kan tage så meget her på, på dagens etape. Det tror jeg nu ikke, han kan, men han har jo også en enkelt start, hvor han formodentlig vil være noget bedre end Casagrande. Måske derfor havde man forventet lidt mere angreb fra Casagrande i dag, selvom han altså er i den gule trøje. Nu får han meldingerne. Det ser godt ud for Oscar Pirello, det her. Pirello blev nummer 4 på prologen Romandiet rundt i år.
Og her tror jeg, det er Markus Tilberg, der er jo har travlt med at kigge efter, hvor langt han er foran feltet. Og det er blevet springet lidt i stykker, kan vi se i feltet. Nu sker der noget hernede. Det er Vinokurov, tror jeg, der forsøger sig. Er pointtrøjen Vinokurov, og med det samme så vi Casagrande gå efter ham. Det får han ikke lov til. Han har været godt kørende Vinokurov, men det har altså været Casagrande, der har vist størst styrke i bjergene. Morten kilometer til mål, og altså stadig 1 minut og 28. Og de vil komme tættere på, de her. Det er der vist ingen tvivl om. Og vi har også en Alexander Moos, synes jeg, jeg kan se med i gruppen her. Man kan ikke sådan lige ryste med i Casagrande i dag. Det ser det ikke ud til i hvert fald. Og der ser vi den her stigning, der er helt lagt ind her, hvor der er 13% stigning. Helt, helt vanvittigt, så stejlt det går her. Og så er det igen en Passe Bortolomand, der forsøger at sætte fart i feltet her. Det er spændende at se, om det er Valjevæk. Eller det er måske Kim Kirschen, skal jeg ikke kunne sige. I så fald er han kommet tilbage igen, Kirschen. Der er igen sat fart, 13 km til mål og 46 sekunder nu, kun op til forreste mand for Casagrande. Spændende at se, om han endnu en gang kan rive sig løs fra Vinokurov. Stadig på stigningen op mod Julierpasset. Han kører og kigger hinanden lidt an, Casagrande og Vinokurov. Den ligger lidt i luften, at det er mellem de to, men hvad siger en Alexander Moos? Har han noget at køre med, så kan det da måske tænkes, der kommer angreb fra ham, eller måske en Fasse Bortolo-rytter her. Og mens vi lige har billeder ude fra den vanvittige stigning, så tager vi lige en reklamepause, inden vi snart er tilbage her i
Schweiz rundt. Vi er tilbage på 6. etape op omkring Julierpasset her i Schweiz, ved Schweiz rundt. Vi har fået Markus Seberg indhentet af rytterne her. Det er Jan Ullrich nu, der trækker foran Vinokurov og med løbets førende Casa Grande i tredje position. Og de er godt på vej opad. Jagtende førende rytter Oscar Pedretto. Og sidste melding var, at han ikke er mere end et halvt minut foran rytterne her. Så det er, der er virkelig sat tempo, og det har været fra Jan Ullrich. Nu kigger han så lidt tilbage. Er der ikke nogen til at tage over? Nu er det Vinokurov. Og han ser heller ikke ud til at have voldsomt meget lyst til at tage føringer. Men det var en acceleration uden lige fra Jan Ullrichs side, at der gjorde, at der blev spist godt ind på Oscar Pedretto i front. Og altså bare et halvt minut her, hvor vi også ser Sosenka i CCC Polsat-trøjen, der forsøger at gøre et stykke arbejde forrest. Og det er hele dette års profiler, vi har her. Det bliver blandt dem, vil jeg næsten tro, og så måske selvfølgelig Pedretto i front. Her har vi Pedretto. Og han nærmer sig hastigt toppen, hvor der altså er 8,3 km nedkørsel ned mod målet. Og det kan godt gå meget, meget stærkt. Ja, han kan næsten se toppen deroppe nu. Ni kilometer har han bare til mål, og det betyder, at han er så godt som i gang med nedkørslen. Vi skal selvfølgelig lige have ham forbi og tage bjergpoengene. Og her har vi Markus Seberg, der er faldet lige gennem gruppen, der indhentede ham. Men forsøgerne har stadigvæk rimelig kontakt med den gruppe. Og spørgsmålet er, om de er gået lidt i stå efter ellers, at Ullrich havde sat et fantastisk tempo på. Men der er ingen tvivl om, at det bliver Pedretto først over ved Julierpasset. Og det vil han altså få 20 point for til bjergtrøjen. Og det er nok ikke det, han går efter, men måske mere at kunne blande sig. Og vi kan se i det samlede klassement 500 meter. Til toppen. Og her efterfølgende, nu med Casa Grande forrest. Og der er ikke rigtig flere til at hjælpe. Vi ser, at Gedini er også med i gruppen her. Giuseppe Gedini fra Telekom. En god hjælp til Vinokurov. Og Gedini skal vi da også huske i det samlede klassement, ligger han som end bare nummer 4, 1 minut og 27 efter Casa Grande. Og her altså over at tage de 20 bjergpoint. Man kan fortsat ikke tro bjergtrøjen, eller har ikke taget den endnu. Den er stadigvæk hos Simeone med 38 point. Og så langt er han ikke op endnu, Pedretto. Vi har Alexander Moos, Jan Ullrich, Vinokurov, Casa Grande og Gedini forrest.
Det skal være spændende at se, hvor lang tid de er om at tilbagelægge de sidste 8,3 fra toppen. Det kommer til at gå meget, meget stærkt. Det er jeg ikke i tvivl om. Det går bræt opad her, og så går det ellers bare lige så meget nedad, han er sagt, ved, når toppen er nået, og så ned til Silva Planer. Og her på toppen af Julierpasset, der skulle faktisk være to stentavler sat for at markere Alpeovergangen i tidernes morgen. Der er enkelte steder her beklædt med marmor, simpelthen. Men det bekymrer nok ikke feltet her. Det gælder om at få kørt Oscar Pedretto ind. Og her ser vi, hvordan de er efter ham. Det er Casagrande, der går over der og tager point. 1.40 efter. Og han er altså anden mand over Casagrande, får så 15 point for det i bjergkonkurrencen. Og det betyder faktisk, at han har tilbageopret den trøje fra Simeone. Faktisk. Men da han jo ikke kan køre med begge to, så vil vi sandsynligvis også se ham i gul i morgen, og så Simeone i den sorte bjergtrøje. Tilbage hos spanieren, der jagter en etapesejr. Og ser, hvad han ellers kan få ud af det. Oscar Pedretto kan han lægge sig rigtig godt til. Så har han måske en god chance for at gøre noget på enkeltstarten. En god enkeltstart kører. Og det er altså på tirsdag, at de skal køre 32,5 km enkeltstart. Guidini forrest. Prøv at se den her aerodynamiske stil. Specielt Vinugro nærmest ligger sig frem nu på cyklen. Og her har vi netop, som nævnt, Pedretto forrest, altså over bjerget, 20 point, 15 til Casagrande, 10 til Guidini, Vinugro 6, 4 til Jan Ullrich og Alexander Moos 2 point. Og vi ser hastigheden, de er op på mere end 70 km i timen. 73-74 kører motorcyklerne her. Og nu op omkring 83 km i timen. Det går 87 km i timen vanvittigt stærkt her. Og det er bare 3 km til mål. Og det kommer til at gå forrygende hurtigt, altså inden vi har Pedretto inde som etapevinder. Men jeg tror ikke, at det vil være tilstrækkeligt hurtigt til at true Francesco Casagrandes tid. 2 kilometer ind. Og så et af de her sving, hvor det altså gælder om at få bremsen ned i tide. Rigtig hårdnåle sving. Og der kommer et par stykker mere af dem.
Oj, prøv at se her. Det er, og det er det syn, som rytteren har, som vi kan se her. Ja, pas på, han ikke kommer for langt ud. Ja, der var faktisk et skilt, man kunne må køre 60 her. Så det kan han ikke helt holde, Pirello. Og så den der på cykel. Silva Planer er vi inde i nu, hvor der blev startet i morges. Hvor der altså også bliver sluttet på dagens etape. Det er i rasende tempo, bare han nu kan holde sig på cyklen, sidder man næsten og tænker her. Og så er det med at orientere sig. Men der er ingen tvivl om, han vil vinde den her etape, Oscar Pereiro fra Spanien og Phonak-mandskabet, det schweiziske hold. Og spørgsmålet er kun, hvor meget at Castagrande og Vinogro og Jan Ulrik kommer efter ham ind. Og han vil avancere i det samlede klassement. Og måske blive den Phonak-rytter i hvert fald, at der kan gå hen og gøre det her, hvor det altså ser ud til at ikke at skulle lykkes for Alex Sylle i år at forsvare sin titel her i Schweiz rundt. Det løb, hvad vi har kørt for Sylle, har tre gange i dag været i store vanskeligheder for at holde sig med i den gruppe, hvor Jan Ulrik og Castagrande og Vinogro sad. 200 meter til mål. Det bliver spansk sejr til 25-årige Oscar Pereiro. Der flot kørsel. Han kørte op og hentede Markus Seberg, der jo igen i dag var ude på et af de her vanvittige ridt. Der sker det over stregen. Pereiro etapevinder med en gennemsnitsfart på 36,7 km i timen. Og så efter tiden, så tæller vi sekunderne, hvornår at her er Jan Ulrik, der er sluppet fri fra gruppen. Ufattelig stærkt kørende Jan Ulrik. Han er god på nedkørslerne, Ulrik. Og han kommer også til at vinde lidt tid i forhold til Casagrande. Men i det samlede klassement er Ulrik 3:33 efter. Og vi får ham ind på de sidste 200 meter her, hvor han altså foreløbig er 52 sekunder efter, 53-54. Hvert sekund tæller for Jan Ulrik, der jo ved, at han er god på en enkelt start. Spørgsmålet er, hvor god er han netop nu? Og han har ikke meget tilbage nu, Ulrik. Sidste 50 meter. Og her glider han over som nummer 2, 1:14 efter, og der kommer de så lige efter ham, Alexander Moos og Fasa Bortolo, Vinokurov, og så Senka herinde, og altså også den gule trøje, Francesco Casagrande. Og med nummer 66 så vi også, det var Sven Montgomery fra Schweiz, der er inde, men 1:34. Vi siger den nu, nu skal vi se, det næste kommer ind. Det er altså stadig manden i gult her, også i morgen. Når vi skal i gang med 7. etape, er det stadigvæk Francesco Casagrande, der fører. Her er etapevinderen, Oscar Pirello.